Godmorgen over, så bliver det den 29. december, og her hos Clausens Fiskehandel har vi rygende travlt med at forberede det store nytårssalg. Vi glæder os. Torsken. Vi har stået hele natten, skåret filet, gjort gryde klar. Det er, jamen vi har simpelthen gjort et godt kup i år. Helt torsk, 147,5. Det er altså det billigste, det har været til nytår i mange år. Hvis vi kigger ned ad bordet her, der har vi det hele, alt vi skal bruge til nytår. Vi har torskrom, vi har torskefilet, torskelever, torskekæber, torskeløgn. Hele torsk, udskåret torsk. Vi har søtunger. Vi har saucerne til det hele. Vi har anretninger klar. Jamen, det spiller. En skov af kamchatkaer. Jamen, ved du hvad? Det hele er 6 forskellige slags østers. Bordet, buner og anretning. Jamen, jeg kan ikke sige så meget andet end, at vi ses til det store nytårssalg. Vi glæder os til at se jer. Godt nytår. Hej.